EMUC skaber innovation og giver medlemmerne mulighed for at udvikle deres forretningsgrundlag i takt med udviklingen på verdensmarkedet. EMUC arrangerer hvert år en række landsdækkende konferencer og seminarer, som samler de centrale personer i søfarten. Her bliver der udvekslet erfaringer og visitkort, og de enkelte virksomheder får mulighed for at finde forretningspartnere. Samtidig får alle et indtryk af, hvor de har hinanden, og det kan give hurtige handlemuligheder, når den rette situation opstår. Jeg synes, vi får rigtig meget ud af det. Vi har et tæt samarbejde med Europas Maritime Udviklingscenter. Vi laver blandt andet en stor årlig konference om maritim sikkerhed, sundhed og miljø. Og derudover så er vi med i nogle af de netværk, der er i Europas Maritime Udviklingscenter. Arbejdsmiljønetværk, som vi er formand for. Og blandt andet HR-netværket har også vores store interesse. EMUC er vigtig for sammenhængen i den danske maritime klynge. Og det er sammenhængen mellem erhverv, myndigheder, brancheorganisationer, universiteter og videnscentre. Vores virksomhed, vi har fokus på teknologisk innovation, og det er teknologisk innovation i forbindelse med forbedret dansk konkurrenceevne. Der er vi afhængige af en god dialog parterne imellem, og EMUC er eminent til at skabe rammerne for den sammenhæng og den dialog i det blå Danmark. Jeg har dobbelt glæde af at være medlem af EMUC, fordi jeg er ikke bare medlem af EMUC som organisation, men jeg er også med i miljønetværket i EMUC, hvor jeg er med til at koordinere opgaverne. Og vi holder møde over hele landet, i hvert fald 4 møder om året, og det er både i København og i provinsen. Så jeg kommer jo landet rundt og får lejlighed til at møde de andre, som er involveret i miljøarbejde i shippingbranchen. Og det er jo mine kunder. Jeg har været rigtig glad for mentornetværket, især da jeg startede op, hvor det var jo nyt for mig at være i shippingbranchen og arbejde med shippingfolkene. Så der er blevet diskuteret forretningsplaner og udviklingsplaner, og noget er blevet krydset over, og noget er blevet startet op. Og sådan skal det jo være, når der kommer nogle gavede shippingfolk ind og har nogle holdninger til, hvad der skal ske. Jamen, som underviser så er det jo vigtigt, at man har en opdateret viden, og at man har en viden om, hvad der foregår inden for det område, som man underviser i. Det har jeg meget glæde af. Og så har mine studerende også glæde af det på den måde, at jeg har uddanner folk, som er bachelorstuderende, og de skal lave nogle projekter i løbet af deres uddannelse. Og der er de glæde af mit netværk, når jeg skal lede dem hen til relevante samarbejdspartnere. Det, der virkelig betyder noget for os, det er, at vi gennem medlemskabet af EMUC får kendskab til de mennesker, som betyder noget, de mennesker, som vælger udstyr, de mennesker, som arbejder med de her produkter til daglig. Det sætter os faktisk i stand til på en meget bedre måde netop at designe vores produkter til deres behov. Så gennem medlemskabet lærer vi de her behov at kende, og det er jo altid, det er jo både på ledelsesniveau, og det er længere ned i systemet, og det er store skibe, og det er små skibe, og det er det, der i virkeligheden er vores marked. Hele verden er vores arbejdsplads, og derfor skal vi have et stærkt bagland. EMUC giver os overblikket over det blå Danmark, så vi kan koncentrere os om vores forretning, nemlig at sejle valuta hjem til landet. EMUC er jo en uafhængig netværksorganisation og har derfor en meget vigtig rolle i at binde de forskellige dele af det blå Danmark sammen. Fordelen for mig, som arbejder i en crewafdeling i Rederiet Torm, er helt klart, at jeg får adgang til en masse andre mennesker, som arbejder i samme felt som jeg gør. Hvis jeg sidder og bøvler med et problem, er der nogle mennesker, jeg kan kontakte, som kan fortælle mig lidt om, hvilke erfaringer de har gjort sig, og komme med nogle forslag til måde, man kan løse det på, eller vi kan sammen diskutere nogle emner og hvad der er oppe i tiden. EMUC. Vi sætter skibe i søen.